Yes, god aften. Så er den 10:04. Lige ved at blive mørk. Jeg fik, hvad jeg ønskede mig. Jeg fik de fløde kartofler og frikadeller. Så den laver vi bare om lidt. Lige ind ad døren. Så det blev 88 kroner. Men det er så anden gang jeg er afsted. Så det er også lige meget. Så det var mit ønske at komme igennem den sidste del af året her på en rar måde. Men en varm morgen, det er jo så tit noget med noget at spise og kalorier og sådan noget. Så det er jo ikke så godt. Men altså, jeg skal jo have noget at spise. Men det bliver ikke, behøver ikke lige være 0,8 kilo fløde kartofler. Så man kan også godt dele de der fløde kartofler, kunne man sagtens dele over to. Det gør vi dog ikke, gider ikke, fordi det slår snasket op. Så jeg vil lige dele videoen over to. Det her, det er min Lidl haul. Så jeg pakker ud og vasker tænder så. Så. Og fløde kartoffler 20 kroner. Og gode frikadeller, jeg ikke kunne finde. Det lå helt op under loftet nærmest. Tunge cola. Og chips. Så en af fløde kartofler vil jeg lave nu her. Til 180 grader. De der cola, lige sæt dem herop. Så de skal sådan se bare på en tallerken, de der. Så jeg vil lige lave en ny video, jeg kalder min aftensmad. Så det var så 88 på min kassekredit.